Jeg synes, vi skal have nye barrierer, fordi at dem, vi har, de er rigtig gamle. Og man kan træffe sig fast med ens fødder, ikke, fordi det sådan er meget skrå. Altså, jeg synes, vi skal have nye barrierer, fordi pladerne er skæve, og man ikke kan se fast i dem, når man rider rundt.